Der var gratis hotdogs og shawarma, da vi var med til åbningen af Ungdoms Røde Korses nye aktivitetshus for børn og unge i Bolbro og Højstrup. Jamen, arrangementet her i dag er jo sådan set en åbningsfest af vores aktivitetshus, som ligger lige heroppe. Vores aktivitetshus, det er det første af nogle, vi kommer til at rulle ud over hele landet i vores samarbejde med Trygfonden. Og det er simpelthen et hus, hvor man kan komme ned, hvis man savner et netværk som barn eller ung her i nærområdet. Det, et aktivitetshus kan, det er, at det kan sætte den enkeltes ressourcer i spil, og det kan skabe et forpligtende fællesskab. Så uanset om man gerne vil excellere med sine bordfodboldkundskaber, om man har lyst til at lave værkstedsaktiviteter om søndagen, eller har lyst til at starte nogle nye aktiviteter, så er det her altså starten på det. For satan, Amalie. 9-5. Det nye aktivitetshus, der er placeret på Højstrup Torv ved idrætshallen og cykelbanen, er blevet realiseret med støtte fra Odense Kommune, Boligforeningen FAB og Trygfonden. Vi har arbejdet sammen med Ungdoms Røde Kors i et par år nu, og vi synes, de er rigtig dygtige til på deres måde at være med til at engagere børn og unge og hjælpe til med at gøre børn og unge stærkere til at hjælpe sig selv og til at hjælpe andre. Og det ligger rigtig fint i forlængelse af vores DNA i Trygfonden, hvor det jo er vores mission, at man bliver i stand til at tage ansvar for sin egen og andres tryghed. Og når man kan det, så tror vi på, at man kan indgå værdifuldt i gode sociale fællesskaber. Og det er det Ungdoms Røde Kors ved den gejst og entusiasme og den måde at møde de unge på, og også få de unge til at indgå i aktive fællesskaber. Det er der, vi tænker, at de kan gøre en rigtig fin forskel. Er det mælk, kød eller brød, som gør tænderne stærke? Det er mælk. Ja. Altid skal jeg drikke mere mælk. Aktivitetshuset, der i første omgang henvender sig til børn og unge i alderen 11-16, skal i hverdagen drives af frivillige fra Ungdommens Røde Kors, der i Odense blandt andet har erfaring med en række lektiecaféer, et værested for unge i Vollsmose og madklubber for udsatte børn, vil i det nye aktivitetshus på Højstrup Torvet lægge op til, at de unge brugere selv skal være med til at definere aktiviteterne. Det vil være sådan noget som bordfodbold, og det vil være for eksempel lige i starten her, at vi skal hænge nogle malerier op og forskellige ting, vi skal indrette huset. Så får vi noget værksted ned i kælderen, og så skal vi måske bage, eller vi skal sidde og spille nogle spil, og måske når det til sommer ordne haven eller et eller andet sådan, i forhold til, men igen, hvis det er noget, børnene ikke har lyst til, så gør vi det ikke. Det hele det bliver noget, børnene har lyst til, altså de kommer til at bestemme, hvad vi skal lave. Siger aktivitetsleder Patrick Nielsen, der selv får meget ud af at være frivillig i Ungdommens Røde Kors. Altså det startede allerførst med, at jeg har selv været barn og ung i Ungdommens Røde Kors, og så her i sommer, der valgte jeg at være frivillig på en ferielejr. Og det var en af de bedste beslutninger, jeg nogensinde har taget. Og bare generelt, Ungdoms Røde Kors, det giver mig en kæmpe livsglæde. Det jeg vil kalde URK, altså Ungdoms Røde Kors, for en følelse. Jeg skal have to samlet som et M. Jeg synes, det er hyggeligt. Også hyggeligt. Hvad synes I om huset her? Det er meget hyggeligt. Ja. Det er rigtig fedt, der er lidt gratis mad og stikbold. Gode aktiviteter her, og der er nogle, man kan spille bordfodbold med en OB-spiller. Det er rigtig hyggeligt. Tak. Der er hyggeligt at have en god stemning, og så er det også for at have noget at lave. Ja. Der er ikke en masse andre foreninger herude, du kunne være med i. Altså, der er den nede på Højstrup Skolen, men jeg synes, det er hyggeligt her, for det nede på Højstrup Skolen, det siger mig ikke så meget. Der sker ikke så meget, der bliver man heller ikke spurgt så tit, hvad skal vi lave os i morgen til. Indtil videre er cirka 15 frivillige unge tilknyttet huset, der starter med at holde åben mandag og onsdag 15-18. Drømmen er jo sådan set, at det bliver et hus fuld af liv. Det er også drømmen, at det er et hus, hvor det ikke kun er Ungdoms Røde Kors, der laver aktiviteter, men også en lokal fodboldklub eller spejderne kigger ned forbi af og til. Så jeg håber, det bliver et hus, som er levende, som er åbent og som ikke nødvendigvis kun har lektiecafé eller madklub to gange om ugen, men som lever hele ugen ud og som er et samlingssted for de børn og unge, som er i nærområdet.